Ida Forsikring er et medlemstilbud. Det vil altså, om man er studerende, eller man er kandidat, eller om man arbejder ude i livet og tilknyttet Ida, så har man mulighed for at tegne forsikringer igennem Ida. Mida Forsikring tilbyder en lang række forsikringer, som er alt lige fra private forsikringer, bilforsikring, husforsikring osv. over i nogle lidt mere personlige forsikringer, som lønsikringsforsikring og en gruppelivsforsikring. Og så tilbyder vi også erhvervsforsikringer. Vi har nogle partnere, som vi laver forsikringerne sammen med. Det er for eksempel Tryg, det er Top Danmark, det er Æren, det er Helpforsikring og en lang række andre partnere, som leverer de forsikringer, som vi så kan tilbyde videre til Idas medlemmer. Ida Forsikring skiller sig ud ved overordnet at være en ejerkreds, hvor det er medlemmerne, der er i den ejerkreds. Man kan sige, at det er ikke aktionærer, som andre forsikringsselskaber for eksempel er. Så det vil sige, at målet er ikke at skulle give det størst mulige afkast på slutningen af året, men målet er at give den bedste rådgivning og holde priserne nede, samtidig med at dækningen bliver ved med at være lige så god. Hos Ida Forsikring der forsøger vi hele tiden at være et skridt foran alle de andre, fordi vi gerne vil tilbyde vores medlemmer den allerbedste oplevelse. Det kommer blandt andet til udtryk, når vi på vores website har mulighed for at beregne en forsikring, men du har faktisk også mulighed for at tegne den online. Og det gør vi simpelthen for at kunne tilbyde medlemmerne forsikringer, når de faktisk har brug for at tegne dem. Vi har fire medlemsløfter hos Ida Forsikring, og det er lave priser. Vi vil gerne tilbyde nogle gode forsikringer til lave priser. Det er, at vi skal være hjælpsomme. Vi har en høj grad af hjælpsomhed, som er gennemsyret i hele afdelingen og hele Ida Forsikring. Vi vil gerne være kompetente. Vi uddanner os. Vi sørger for hele tiden at være opdateret på nye produkter i forhold til rådgivningen. Og så er det, at vi gerne vil give værdi for pengene. Og det gør vi jo ved de tre andre værdier også. Men de her løfter, de går vi meget op i. Det er det, som vi taler om. Det er det, som vi styrer efter. Det er det, som vi spørger medlemmerne om, om vi også lever op til, når de har talt med os. Det, som motiverer mig i mit arbejde, er lige præcis vores medlemmer. En god dag på arbejdet er faktisk hver dag, når jeg møder på arbejde, så bliver jeg mødt af åbne og glade kollegaer, som også er glade for at arbejde. Og det er jo ikke, fordi vi jo sådan i jubelmæssig forstand bare er glade, men når man arbejder hos Ida Forsikring, så er det faktisk en glad dag, fordi vi jo kommer for at hjælpe og rådgive vores medlemmer hver dag.